I dag skal jeg vise jer, hvordan man laver en sådan et her armbånd. Jeg tager det lige af. Sådan et her armbånd. Og det eneste, I skal have for at gøre det, det er sådan en her. En pind. Nogle looms. Jeg tager bare gule og røde i dag. Ja, I starter med, I tager en gul. Så laver I sådan, så den ser sådan her ud. Så lægger du en rød på ovenpå. Og så trykker den lige lidt ned. Så ser den sådan her ud. Så går du ned. Tager fat i den gule. Og så i den anden side. Så ser den sådan her ud. Og så tager du din pind, lægger den på her. Og så lægger den sådan her. Og så bliver I ved, indtil det kommer et armbånd. Og jeg skal nok filme igen, når det er blevet et lidt stort armbånd, så det kan være rundt i min arm. Og imens får jeg lidt musik. Lad mig starte med at sige, at jeg ikke har set noget lignende. Du går forbi mig, og jeg føler mig ved siden af. For med den stil, klart du bliver efterlignet. Jeg har set mange piger, men aldrig en som hende. Du kigger ikke på mig. Hej alle sammen, jeg er nået hertil. Hvad med jer? Jeg tror bare, jeg begynder at lave lidt videre. Så vi ses lidt længere henne. Og nu er jeg hertil. Så mangler jeg kun 10-20 stykker, og så er jeg færdig. Undskyld mit ansigt lige før. Det var ikke min. Og nu er jeg nået dertil, hvor jeg skal have en lås. Og det er så den her lås, jeg bruger. Så har du sådan en her hernede. Så det er et lille løst elastik. Og så nede på den her elastik, putter du den ind i her. Så går du jo herop til den her. Så skal du lige have den af. Så tager du den her pind. Så den her pind. Den her pind. Tag fat. Sætter fingeren ind i. Og det samme med den næste. Jeg gør bare det her. Sådan der. Så gør jeg sådan her. Skal vi have fat i den? Så. Og så er den her jo helt tom. Og ja, så har I et armbånd. Tak fordi I kiggede med. I må gerne abonnere og skrive kommentarer, hvis I synes, jeg skal lave flere. Ja, her er min armbånd. Eller looms. Ja, vi ses. Og husk at abonnere min profil. Swag.